venstre 2 i T. Det var venstre 2 i T. Og så er det 80 top. Efter top er der 60, venstre 3 hus. Det var venstre 3 hus. 80 højre, top højre 4. Det var top højre 4, hvor der er 80 til højre 4. Lang. Det var højre 4, lang. 160 til chikane. Det var chikane. 120 til venstre 4. Og så er der 100 til venstre 2 plus, lang. Det var venstre 2 plus, lang. Og 80 top fuld. Det var top fuld. 140 til venstre 3 plus. Det var venstre 3 plus, hvor der er 80 til højre 2. Det var højre 2 i skilt. Det var højre 2 i skilt her. 80 til højre 4 lang i top sænke. Det var højre 4 lang i top sænke, hvor der er 80 til top venstre 4. Det var top venstre 4, 200. Det er 200 chikane. Så er der 100 til venstre 3 smal hus. Det var venstre 3 smal hus i top. Hurtig højre venstre 4 ejer skær. Det var hurtig højre venstre 4 ejer skær, hvor der er 80 til venstre 3 plus op. Det var venstre 3 plus op i top hurtig højre 4 minus. Det var op i top hurtig højre 4 minus, hvor der er 80 til venstre 2 plus. Det er venstre 2 plus 120. Til top i top pas på 100 venstre 2 plus ved start. Det var top i top 100 til venstre 2 plus ved start. I venstre top venstre 4 fuld. 300. Chikane. Til top. Efter top er der 80 til venstre 3 lang. Det var 80 venstre 3 lang. Der går i top lang. 120 til højre 4 plus. Det var højre 4 plus, hvor der er 80 til top i top. Det var top i top, hurtig højre 3 plus. Det er top i top, hurtig højre 3 plus, hvor der er 60 til venstre 3. I top højre 4 lang. Det var i top højre 4 lang. I venstre 5, 100. Til top venstre 5 hold venstre, hvor der er 60 til højre 4 minus. Det var 60 højre 4 minus, og 160 til det top venstre 4 hold venstre, hvor der er 120 til højre 3 plus. Det var højre 3 plus, hurtig venstre 2 lang der åbner. Det var venstre 2 lang der åbner, hvor der er 60 til venstre 4 plus. 100 til højre 4 ved 3'er. Det var højre 4 ved 3'er. 160 til venstre 4 i top ved 3'er. Det var venstre 4 i top ved 3'er. 100